Jeg tror, du starter bare. Du tager mig tættere på himlen. Oh, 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 oh. Ja, Ruben, du kommer bare ud. Hvad sker der? Ruben, det her, det fungerer simpelthen ikke. Hvad gør jeg ikke? Men du rammer ikke en eneste tone rigtigt. Må jeg prøve igen? Nej, Ruben, desværre. Du er nødt til at gå. Men Ruben, desværre. Du er nødt til at gå. jeg holder en fest til gengæld. Og inviterer. Hvem kommer? Alle kommer. Alle de kendte. Hvilke kendte kender du? Hej. Jeg skal sende dig et brev Ja, til hvad? til alle kendte. Okay. Hvad fanden ville du af? Altså, jeg ventede en halv time. Hvorfor blev du af? Jeg skal bare kigge på den. Lækkert, lækkert. Dejligt højt til loftet. Det er lige stødhøjde. Prøv at se, hvad vi har her. Lidt champagne. Lige meget. Okay. Hvad fanden er det? Jeg skrider fandme. Hvad mener du? Hvor skal du hen? Altså til fest? Jamen hvad med huset? Bare tag det. Det er lige meget til jeres. You come to my daughter's wedding and give me this invitation. Thank you. Nej. Jeg gider fucking spille til en eller anden lorte konfirmation i Stege. Nej, men det er der ingen af os, der vil. Jay, Nej, drop det. Hej. Hold lige kæft. Prøv her. Det her, det er fucking godt. Det her, det er meget bedre end Rubens fest. Alle de kendte kommer. Karoline Wozniacki kommer. Jeppe K. kommer. Spice Girls kommer. Fucking Omar kommer og spiller. Prøv sådan her. Men det er jo på fredag det her. På Nem Gymnasium. Det er Ruben, han har fest. My name is Bond. James Bond. And you're invited.